Hej alle sammen og velkommen til. I dag der bliver det simpelthen en lille hackervideo, kan man se, med Fedora B10. Det er en rimelig god hack client, kan jeg sige. Fordi det kan jeg også, og det vil jeg også gerne gøre nogle gange. Og undskyld, de videoer med min ven har været lidt høje. Det må jeg undskylde. Det er fordi mig og min ven, når vi er sammen, så kan vi godt blive lidt hype og sådan lidt. Så, men ja. Jeg er normalt sådan, bare sådan her. Men den har jo en masse ting, den her Fedora B10, og jeg har ikke betalt penge for det. Jeg har bare bugget mig frem til det. Så. Der buggede jeg sgu i jorden. Det sker nogle gange herude i hoppen. Og vi skal ind på nogle servers. Ja. Fordi jeg vil ikke ind på ægte servers, fordi jeg vil ligesom ikke rigtig blive bandet på de fleste. Der, ikke der, herinde. Jeg vil lige komme for EM, så jeg kan se. Nej. Det er sådan lidt på. Wow, det lægger han. Han skal i hvert fald ikke være. Og vi sidder på Super Awesome, hvis I ikke kender den server, så er det sådan lidt mærkeligt. Vi kan prøve at gå ind på den der måske. Ej, der stod, det var en kendt buffet. Det var det bare ikke. Er det det rigtige sted? Ja, det er det rigtige sted. Men hvor er de andre? Han er der. Der er en der. Nej, det er medejer. Ham har jeg sgu ikke rigtig. Eller hvad? Skal bare gå over den? Jeg tror bare, vi går ind. Sådan, let's go. Så er det fandme over den. Den anden hacker også. Jeg fik ham. Fik fandme begge to. Det her, det var bedre. What's an OP people? Jeg skulle ned. Jeg skulle bare ned. Hvad vil I? What do you want? Nå, der blev jeg bandet. Ja. Yeah. Videre til næste server. Ja. Måske kan vi komme på den her måske. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Det er en prison lige nu. Kit starter. Sådan der. Igen. Skal vi bare gå over dem? Okay, jeg skal væk fra dem der. Jeg skal få mig væk. Bonnie hopper lige væk. Upsi, det var der ikke nogen, der så. Det var der ikke nogen, der så. Jeg vil fandme gerne prøve at dræbe min vagt. I må undskylde, der er alle de der ting, der på skærmen, jeg kan prøve at fjerne det, hvis jeg kan gå hen. Det kan jeg ikke. Så er serveren da ikke helt dårlig, kan jeg sige. Nej, det er ikke den. Syntax. Nej, den skal fandme være på. Den er mega god. Triggers der. Okay. Han ved ikke, at hacker, vel? Ja. What? Ja, Bonnie hoppede, men det så han ikke. Jeg tror, han kommer til at bande mig. Og der står Watch her, okay. Watch i smurf. Nej! Når du gik ind, den havde ikke engang mening. Det gør ikke noget, så har jeg bare lidt på den. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige imod til de her videoer her, men jeg kan meget godt lide dem.
Jeg kan godt lide nogle gange at hacke det. Det er sgu lidt sjovt nogle gange. Nu skal jeg lige stå på P ordentligt. PvP. Okay, det er da ikke helt forfærdeligt. Okay. Hop bare ned. Okay, Laura. Jeg skal bare flække dem. Hvad er der ultra der? Kan jeg se. Hvad? Hvorfor virker Michael Laura ikke? What? What? Nej, what? Michael Laura virkede ikke. Øj, så bliver jeg nødt til at bruge en anden slags. Tror jeg, hvis der er andre slags. Multi der. Lad os håbe, den virker. Hov. Nej. Multi der. Sådan der. Sådan, så kører vi. Ej, min Laura virker stadigvæk ikke, men det gør hans da, det kan jeg da se. Ja, okay, han vil åbenbart godt team ham der. Så bliver vi nødt til at bruge noget andet, så bliver vi nødt til at gå ned på Ghost her. Så Tigerboard. Giv ham der. Hvor væk team? Hello dude. Hello dude team. Gider min mand godt spise? Nej, det gider den faktisk ikke. Jamen altså, jeg vil da gerne regenerere liv, men det kan jeg se, det kan jeg ikke få lov til. Er det fordi jeg er fast i på eller sådan noget? Og så suge den her på, det derfor. Nej. Ej. Jeg tror mig, det er nok god nok. Okay, jeg skal prøve bunny hop og sådan lidt. Det var fly. Nej, okay, de har faktisk anti-cheat på den her. Yes! Jeg kan spise det. Go down in the PvP zone. Please. Nej, hvor har de faktisk? De har faktisk anti-cheat. Okay, jeg skal prøve at dræbe ultra. Jeg har jo ikke så mange. Ej, jeg dør. Ej, gå nu væk. Jamen, hvorfor skal man... Ved hvad? Vi finder sgu en... Okay. Triggers. Waypoint. Det er bare sådan, man kan se, at vi kan væk. Boop. Boop. Hvad? Ja, man skal bare ikke være helt tæt på væggen. Som lige whoopty, kom lige igennem der. Det er godt at gå. Ja, okay. Men den der... Det bliver nok bare en lidt stille, lang video, kan jeg sige. Push, den gør også sådan, at jeg går igennem væg. Push, det gør sådan, at jeg går igennem en gang enkelt væg, tror jeg. Skal vi finde... Den er en gang en, den her. Nej. Nå, push det måske, når man... Jeg ved sgu ikke helt.
Nå, så skal vi i hvert fald ikke være inde på den her, hvis det her det ikke hvis mit kalorier ikke virker den. Men det, jeg ved ikke, om I kan lide det her video her. Selvfølgelig, jeg er ikke færdig med den her endnu. Jeg har kun filmet i 10 minutter. Det er nok sådan nogen, der godt også vil komme. Så ja, jeg håber, vi tager godt imod den. Jeg ved ikke helt, om I kan lide det. Ej, jeg er jail i den her. Kan ikke bare først spawn. Jeg er bare først spawn. Der er der også en anden, der hacker. Kids, se. Jeg prøver at flække en vagt. Boom. Vent, hvad? Virkelig kan lave synes, det kan heller ikke herinde. Jamen, rip fucking rank, mand. Oh my god, hvorfor virker mit klaver ikke? Oh, det er lige den forkerte, vi skal have en. Så skal vi dansk. Ja, vi skal være på Switch. Hvad? Oj. Switch, sådan der. What? Den her ikke også. Jeg tager nu. Okay, jeg tror mit klaver virker nu. Det gør det vist. Ikke på dem der. Så slår vi dem bare ihjel uden. Hvad? What are you want? Der kommer en C-vagt ud. Jeg dræber ham. What? Wow. Jeg slog ham. Okay, jeg tror selv vagten han har det. Nå, nej, det var ikke engang vagt, var det? Nej. Hvorfor? Hvorfor virker vi klaver ikke? Okay, jeg finder en server nu, hvor mit klaver det virker. Det vil jeg gerne have. Ellers så kan vi bare tage en anden slags hack på jeg har. Men den er dog nok ikke... der er ikke særlig god bunnyhop på. Det er worst. Fik jeg mit klaver hen? Det gør det ikke. Den gider jeg ikke at slå. Teaming enable. Okay, what? Teaming. Lige vent. Skal jeg vide det her? Team der. Virker det nu? Nu virker det. Den putter jeg aldrig nogensinde på igen. Det kan jeg godt sige dig. Kit. Kriger. Så. Hopper vi bare ud. Jamen det er jo dejligt. Jeg har bare dræbt den her mod her. Kan jeg flække den? Okay. Damn. Det blev de i hvert fald flækket. Nice hack. Nå, nej. Nej. Det er fandme sjovt, jeg synes, jeg hacker, fordi det gør jeg.
Ej, what? Han hackede op. Men hvis jeg sætter bunnyhop på, så kan de ikke nok mig. Men så er det rimelig åbenlyst, at jeg nok hacker, tror jeg. Jeg er bare ude på ham. Jeg kan se ham igennem væggen. Så der. Så jeg se ham der igennem væggen. Wow. Jeg tror fandme, at selv ejerne hacker han, tror jeg. Han er en ejer. Det er en bot. Easy. Easy money. Eller, der er ikke money, men ja. Så kan jeg lige se dem igennem væggen der. Jeg kan i hvert fald lige om man lægger dem. Jeg synes det er så sjovt. Jeg synes simpelthen det er så sjovt. Kom 200 nu. Jeg flækker bare dem begge to. Leg spike. Undskyld. Det bliver nok en lidt lang video. Hvor lang tid optaget? 16 minutter. Men jeg håber I kan lide sådan noget her. For der vil nok komme en del af det. Men der vil selvfølgelig også komme normal. Wow! Han har ikke sgu også lidt ham der. Nå, hvad hed han? Okay. Ham nakker jeg med bunnyhop, når han kommer ned igen. Easy. Nej. Nej, jeg blev ikke engang bandet. Så hvad hedder det? FB. Ind igen. Bare rolig guys, jeg er inde. I'm back. Jeg ved ikke om vi vil have timer lang video, eller om I bare vil have sådan en en her, eller om I vil have korte, det ved jeg ikke helt. Det kan I skrive. Nå, hvad så, man? Hvad så? Ordentligt cool. Jeg kan godt lide, at jeg ikke er blevet bandet endnu. Ja. Jamen, sådan er det jo. Hvad? Han fly hacker. Eller kan man bare så stille fly? Kan man det? Nej. Det kan jeg ikke. Nu har han for den her server her, altså leg spikes. Det er ikke mig. Jeg kan se ham. Og nu skal han dø. Se, der kommer en leg spike, og det er ikke mig. Oh my god. Den der. Nå, han fik flæk. Der er en nu. Leg spikes. Jeg har ikke lov til. Prøv at se, de der leg spikes der, det er godt nok irriterende. Driver bare dem alle sammen. Oh my god. Og så bliver jeg bandet. Yeah. Wow. Wait, prøv at se. Wait. Nej. Jeg tror simpelthen, jeg lader den her. Jeg får lov til at ikke lige se mig selv. Jeg måske hvis jeg går i freecam.
Nej. Nå. Okay. Det var alt det for den her video. Jeg begyndte at synes, det er sjovt at lave videoer, så jeg håber, at I vil abonnere på min kanal, hvis I nogensinde finder den jo. Så tak, hvis I gider på forhånd. Ja. Hej hej.